Er du træt af tørstegte koteletter, der svømmer i en sø af sovs med spredte ører af kartofler? Så kom med en tur i GastroScience køkkenet. Langtidsbagt svinebryst eller ølglaseret svineskank er navne på nogle af de retter, kokkeelever på GastroScience-linjen serverer. I denne uge følger vi en flok kokkeelever, der har lagt frikadeller, fadkoteletter og flæskesteg bag sig. De kommende kokke fra Hotel- og Restaurantskolen i Valby skal nå at udvikle helt nye retter af helt almindeligt svinekød. Lærer Benny Friis Jensen udfordrer at holde ambitiøse kokkeelever. Drenge og piger, i dag skal vi udvikle fire retter på fire forskellige udskæringer fra grisen. Hver gruppe får til opgave at lave en ret af henholdsvis svineskank, kammen, og vi har brystet, stegeflæsk, kogeflæsk, og vi har svinekæber fra fire forskellige racer. Det er jeres opgave at studere racen, det er jeres opgave at lave en super velsmagende ret, en hverdagsret, en ret, der kan laves inden for 3 kvarter, men stadigvæk med det, I nu engang kan, den måde, I kan kreere på, den måde, I kan udvikle på, den måde, hvor I kan skabe nogle nye smage af nogle gængse danske råvarer. Den behandling, vi traditionelt har brugt i Danmark, det er, at meget lang tid, høj temperatur, det vil sige, der sker et voldsomt væsketab, der sker også naturligvis en stor tørhed af produktet, og det gør, at vi i Danmark jo traditionelt altid har spist sovs, kartofler, kød, og gerne meget sovs til at få det her tørre kød til at så glide ned. Vi producerer fantastisk godt svinekød i Danmark, men som forbrugerne meget ofte desværre kommer til at gøre, så ødelægger vi det hjemme i køkkenet. Skal vi prøve at køre mosen i bunden med kødet, ja. og så smør nødder over, ikke? Kokkeeleverne arbejder sammen i grupper. Det gælder om at bruge den nyeste kogekunst, der forvandler kendte stykker af svinekød til den rene gourmetmad. Det kød, eleverne arbejder med, kommer fra 4 forskellige typer grise. De økologiske, der får økologisk foder og lever det meste af livet i det fri. Frilandsgrise, der får almindeligt foder og masser af frisk luft og plads. Antoniusgrisen er det ældste specialgriskoncept. Grisene opdrættes i stalle med ekstra plads og halm. Og endelig helt almindeligt opdrættede såkaldt konventionelle grise. På kokkeskolen er opskrifterne klar, og kokkene er kommet i gang med knive og gryder. Vi har fået en udskæring, der hedder svineskank, og det skal vi så pressere med øl og diverse urter, og så får vi den her kraft, hvor vi så laver en sovs på det. Og så har vi noget garniture med noget kål og nogle æbler. Altså, da vi fik opgaven på svineskanken, så var vi jo samlet i gruppen. Altså, det var meget sjovt, fordi nogle gange så kan man diskutere lidt om, hvordan tingene skal laves. Man siger, ej, jeg vil gerne have den i ovnen, eller jeg vil gerne brassere den, sådan noget. Men det er ligesom lys i alle vores øjne, den skal bare brasseres, den der. Det er frilandsgris, og ja. Det er sådan en ret stor skank. Det er også derfor, vi vælger at pille kød af, efter vi har brasseret det. Fordi at den her, den ser lige voldsomt nok ud på tallerkenen. Svin er jo ret fedt i det, så det er sådan rimelig nemt at gå til, når du skal bruge det, fordi det selv giver så meget fedt. Nu begynder den at få sådan en pæn brun farve her. Den må gerne få lidt mere farve end det her. Og så prop den ind i ovnen på 180 i en time. Det kommer an på, hvor hurtigt eller langt du har, men jo længere tiden får i ovnen på lavere grader, jo mere mørt bliver det. Altså bliver det lidt mere pille og mere lækkert, lidt mørt. Hvordan får vi egentlig det optimale ud af en billig udskæring? Der er rigtig mange mennesker, som hvis man valgte at købe svineskank, købe svinekæber, eller det kunne være nakke, det kunne være borg, bruge nogle utraditionelle stykker, tilberede dem over længere tid, svagere temperaturer, måske salter det et par dage før, altså gør noget andet ved det. Vi har fået en svinekamp på frilandsgris. Det vi har tænkt os, det er, at vi vil først så vil vi skære den ud i de her koteletter, som man klassisk kender. Og så vil vi springe dem, så vi vil lægge dem i en saltlag med fennikelfrø, der er nogle korianderfrø, der er hele peberkorn, timian, laurbærblade og rosmarin. Og der skal den ligge minimum 12 timer. Og den lag der, den bliver sprængt i, det er egentlig bare en saltlag, hvor vi så kommer lidt smag i. Og det kan man sagtens godt derhjemme ved at bare tage en almindelig pose og komme saltlagen deri. Vi var lidt inde på, om vi skulle det var mere udskæringen, hvordan vi skulle skære den ud. Altså om vi skulle lave en kotelet, eller vi skulle tage en hel steg på de ovnen, eller hvad vi skulle gøre med den, om vi skulle pochere den, om vi skulle vakuumere den, om vi skulle... Men igen, så ville vi også gerne have, at der skulle være en let tilgang til det. Så det var noget, husbrugerne også kunne lave.
Så vi kom lidt fra det igen og sagde, at vi tager den her traditionelle vej, og så krydrer vi den med forskellige elementer. Og en lidt anderledes tilberedningsmetode, end man vil gøre derhjemme normalt. Så vil vi skære dem ud, så vi laver et med udstikkersæt, så vil vi lave sådan nogle, små bøffer. Vi har fået svinekæber fra Duroc, sorten Duroc, som man normalt bruger som et braserstykke, fordi at det kan blive meget, meget, meget mørt. Men hvis du begynder at stege det, så kan det godt, man får det for hurtigt til at smuldre. Det går simpelthen en kage på ind og bliver tørt. Og derfor så putter man det i en form for væske og koger det. Og så får man væsken til at gå ind og kulere lidt med kødet, så man får det mere mørt og mere saftigt. Vi skal faktisk også brasere det, men fra normalt, hvor man brasere vin og øl, så har vi valgt at brasere i æble, juice, for at give det en mere syrlig smag. Vi var igennem mange forskellige ting. Vi arbejder også meget med, at vi aldrig må udelukke noget. Så i stedet for at sige, vi kan kun gøre det her, så prøver vi at gå alle ting igennem, hvor vi siger, vi gør sådan og sådan og sådan, på et teoretisk plan, og så ser om det er noget, vi kan, om det er noget, vi kan affinde os med. Og vi prøvede med en gryderet, og der var nogen, der syntes, at det var en god idé, og så gik vi ud fra det, og så arbejdede vi os videre og videre og videre, og så endte vi op med, at det måske være bedre, og vi havde dem også i ovnen på et tidspunkt. Det droppede vi også. Og endte så med at gøre det. Hvorfor? Fordi fordelen ved at gøre det på den her måde, hvor du steger kødet af først, putter væsken på, og så glaserer det ind, så har du en konstant varme hele tiden. Fremfor hvis du skal stege dit kød af, put det ned i en kold væske, put det ind i en varm ovn, men i en kold pande, eller et fad, så skal det først varme op. Når fadet er varmet op, så skal væsken varme op. Når det er varmet op, så kan kødet begynde at varme. Så det kommer til at tage rigtig lang tid. Og så er det også nemmere at gøre det på den her måde. Vi har et stykke Antonius gris her, det er brystflæsket. Og man kan se, at der med Antonius grisen, der den har den her meget lækre fedtmarmorering. Gris, der er blevet fremavlet for at få lidt mere spisekvalitet på den. Og her på brystflæsket, der har man traditionelt her et stykke kogeflæsk, her et stykke stegeflæsk, og det her over, vi har stegt flæsk med persillesauce siden, ikke? Det vi så vil gøre med det her stykke, det er faktisk at skære hele vejen over her, tage huden af, og så skal det langtidsstejes i en ovn ved 60 grader i omkring 12 timer. Og så burde man, altså får man meget lækker tekstur på kødet, det bliver meget mørt, men det bliver samtidig fast, når du ikke kommer så højt op i temperatur. Vi har så tænkt os, at når den er blevet langtidsstegt og sådan set er færdig, så har vi tænkt os at skære den ud i et pænt stykke, og så lige bruge en dag på den ene side for at få sådan crispy. Og så også med flæskesværene til som et sprødt element, ikke? Så vi laver faktisk sværene for sig, og så sætter det sammen igen bagefter. Så er der ingen, der ikke får nogen sprøde svær. Vi vil prøve noget alternativt med det her stykke, som man jo egentlig mest derhjemme ser som noget stikflæsk, eller man ser det som noget kogeflæsk i forbindelse med en brunkål, eller meget traditionelt og også lidt kedeligt. Og så med den her langtidsbagning, der opnår vi en helt anden konsistens på det her kød, som vi synes er meget, meget spændende. Og det var egentlig ikke, altså der var ikke så meget debat i gruppen, vi kom meget hurtigt ind på, jamen altså lad os prøve at gå den her vej med det, fordi jamen, det var egentlig med en udelukkelsesmetode. Hvad gør man altid med det her? Og hvad har vi ikke set gjort før? Jamen lad os prøve det. Fordi vi kender, i gruppen kender vi jo godt, altså den effekt, du får langtidsstegning, men det er som oftest nogle andre stykker kød, du bruger. Så I har ikke prøvet, med det her stykke kød før? Nej, det har vi faktisk ikke. Det var et eksperiment og et spring ud over, ja. Vi laver langtidsstegt gris, som bliver serveret med en kartoffelmos, en brunet smør med ristet hasselnødder og så en ølsirup med rosenkål. Alle grupper er nu i gang med at tilberede de forskellige slags svinekød, og lærer Benny Friis Jensen er skarp. Han forventer saftigt, rosastegt kød. Bakterier sidder oftest uden på kødet, og ikke inde i selve musklen. Det vil sige, at der er ikke den store risiko ved at lade det være rosastegt. Gevinsten er en større saftighed i produktet, og derved også en større velsmag. Nu har vi så stegt kæben og hældt æblejuice på, en smule honning og lidt smør. Hvor langt skal den stege? Det er bare sådan, at den får en pæn overflade. Det tager ikke mere end et par minutter. Det er bare fordi, så får man også en pæn smag og en pæn farve på selve. Man får lukket kødet. Og hvor langt skal den ligge nede i gryden her? Det skal ligge cirka en halv time. Jeg er i gang med at skære koteletterne, som vi skal til at springe. Og så får jeg skåret sværet fra, så vi kan lave det i ovnen ved siden af og få det sprødt. Man kan bruge alt, hvad man har lyst til. Det er det, der er så sjovt ved at brasere. Det er sådan meget frit. Altså, du kan bruge rødvin, du kan bruge hvidvin, du kan bruge øl, du kan bruge æblemost. Du kan også bare bruge vand i princippet.
Første lektion er ved at være slut. Jeg er ved at pakke et stykke svinebryst ind for at tage det med hjem og tilberede det, fordi vi simpelthen ikke har tid til at gøre det her på skolen. De slukker for strømmen klokken 4 i eftermiddag, og vi skal gerne have 12 timer på det her stykke kød. Så har du fået lektier for med? Jeg har fået lektier for simpelthen. To dage senere er science-kokkene igen i køkkenet. Efter de indledende øvelser gælder det om at lave retterne færdige og præsentere resultatet. Daniel og Louis går hurtigt og sikkert i gang med en solid økologisk svineskank. Vi skal lave vores garniture til retten, og der har vi valgt at bruge trækkantareller. Du kan bruge alle andre svampe, hvis det er det, du har lyst til. Men vi har så taget trækkantareller i dag. Så skal vi bruger vi rosenkål, hvor vi bare plukker bladene. Du kan også bare halvere selve rosenkålen og stege det med der. Så har vi persille og lidt løvstykke, som vi har hakket herover med lidt citronskal, som skal pynte retten til sidst og give den smag. Så har vi skalottenløg og spidskål, og så har vi æbler, som vi har skåret i fine både. Og det skal så sorteres af på panden, og det er meget hurtig tilberedningstid. Det skal bare have omkring 3-4 minutter. Det er vigtigt, at vi får lidt farve på dem. Jeg starter med svampene, fordi det er det, der skal have længst tilberedningstid af de her ting herovre. Kålene, rosenkål og spidskål, det skal have nærmest 30 sekunder, 1 minut. Det skal bare lige... Mens han starter de der svampe, så tager jeg vores svineskank ned i vores glaseringslag her. Så den får den der flotte glaseringsfarve der, og en rigtig god smag. Så vender man bare rundt her. Stille og roligt. Så det kommer godt ind i kødet og giver den en rigtig god smag her. Så skal det sådan set bare stå og hygge sig. Indtil garnituren er færdig. Der er også en nem måde at varme kødet på. Læg det i selve saucen eller ja, i det her tilfælde glasen. Fordi så holder det jo så varmt, ikke? Altså når du har, vi har jo taget skankene, braseret dem i ovnen, og så har vi plukket kødet, på grund af at der ligger det her store fedtlag rundt om selve skanken, som vi gerne vil af med efter braseringen. Så det har vi taget fra, og så har vi kun plukket kødet ud i de stykker, man nu har lyst til. Og så, ja, så er det jo nemt at varme det i saucen. Jeg tilsætter skalottenløgene til svampene. Så får de lov til lige at simre lidt med. Og så har vi vores rosenkål. Og den vil ligge stille og roligt på. Og de skal nemlig ikke have specielt lang tid. Og spidskål. Har du noget salt og peber? Så krydrer jeg her på panden, mens jeg sorterer af med salt og peber, eller hvad man nu har lyst til. Og så til sidst, så vender vi de her æbler i. Så herover har vi så vores kartoffelmos, som er i gang med at blive varmet op stille og roligt. Så kommer det glaserede kød ovenpå kartoffelmosen, og så kommer så vores sauté herover med trækkantareller, spidskål og æbler rundt om. Det er en dejlig nem garnitur, som er rigtig hurtig at tilberede. Ja, det er så det færdige resultat, hvor vi har vores mos på gulerødder og kartofler. Og så har vi vores garniture med rosenkål og svampe og skalottenløg. Og så har vi lagt kødet over i glasen og lagt sovs ved. Og så har vi nogle blancherede forårsløg for at give lidt skarphed til retten. Mm. Helt fantastisk. Fra lækker svineskank til svinekæber. Simon og Tibi har deres helt egen opskrift klar. Svinekæben, det er så sådan her ud. Det er den, desværre en hende på, som vi skal fjerne. Og det er super enkelt. Det er bare lige at køre ned med kniven sådan her. Og så
Det er noget, man er nødt til at gøre fra starten af. Så ser den sådan ud. Hvis man ikke fjerner den af hende, så bliver den lidt sej og tyk på til sidst. Men nu har vi jo kogt den ned. Nu her i gryden, der har vi kæberne, som er ligget og kogt ind i æbledusen, honning og lidt smør. Og det hjælper til, at det bliver nærmest en helt tyk karamel. Hvis vi ryster gryden ned, så kan man se, at det er ikke en helt væske. Den er meget, meget tyk. Og det giver sådan en crusty overflade på, sød overflade på selve kødet. Når vi nu skærer det ud her lige om lidt, så hjælper det også med at holde på varmen, fordi det er en meget, meget tyk karamel nærmest. Det er honningen og æbletjusen. Det er simpelthen bare kogt så langt ned, at det er blevet tyk siv. Og det giver en fantastisk smag. Specielt med æblemosten, som gør, at det giver en fantastisk god syre i det. Og det er man nødt til at have for at modvirke lidt. Også for mørne kød op. Syre er fantastisk god mod sej kød. Vel, svinekæben er jo en af de mest brugte kødstykker i det muskel, som arbejder hårdest. Og det er det, som gør, at der er meget struktur i den. Og der skal man have noget syre, som også er syre er en fantastisk god medhjælper til at nedbryde det her fibrene, som er i det kød. Til salaten her, der har vi bladselleri. Vi har syrlige grønne æbler og ristede hasselnødder. Bladsellerien, den kan du ordne bare ved at rense den, tage den her stilling af rensen, og så bruge en ganske almindelig kartoffelskræller til at skære nogle lange krydderier af den. Hvis du gør den ned i koldt vand, så får du sådan en flot form her også, som gør salaten lidt mere interessant. De her tre ting, den putter man sammen i en skål. Sammen med nødderne. Og så kan man tage en lille smule af den væske, I har på kødet. Nej, bare en lille smule. Nej, væsken. Og blandt lige for at give den lidt ekstra smag. Så vender I det hele. Og så har man en lækker salat. På siden af her, så tager jeg kød. Og sådan, ja, altså, to per mand burde det vel holde. Og så skærer jeg bare lige herover. Så ser vi, hvordan strukturen er. Så tager vi en smule mosen. Får det på. Smule salaten. Så tager vi noget af det dejlige sovs, og så bare... Og giv det lidt henover. Og masser godt over. Så her der har vi braseret svinekæber med grønne æbler og rødfugter. Vil du smage? Det vil jeg meget gerne. Efter svinekæberne skal vi over til Christian og Rasmus, der havde hjemmearbejde for i form af langtidsbagt svinebryst. Og så lige en ordentlig plads smør her. Wow. Nå. Det var ikke meningen, det der. Sådan. Så har vi lige fået brunet vores svinebryst af her. Og det er et stykke svinebryst, vi har haft langtidsbagt ved 60 grader i 12 timer. Og det gør man simpelthen fordi, at ved over 65-70 grader, så begynder kødfiberne at springe, eller cellerne, og vandet trækker ud. Så med den her langtidstilberedning, så kan du få et meget mere sammenhængende og meget mere velsmagende stykke kød. Så selvom det har en lidt, kan vi skære i det. Det har en meget lyserød, rå farve herinde, men det er faktisk fuldstændig tilberedt. Og det har simpelthen noget at gøre med den her lange tilberedningstid. Skal vi lige smage, ikke? Ja, man kan sige, at især med svinekød, der er det en rigtig god tilberedningsmetode, fordi at svinekød bliver meget hurtigt forstegt, meget hurtigt gråt og kedeligt og sejt. Den her måde, der bevarer man fiberne, man skåner fiberne, så det ikke trækker sig sammen og det ikke bliver sejt. På den måde så sørger du for, at svinekød altid bliver mørt og lækkert. Så det er en let og taknemmelig måde at tilberede især svinekød på. Vi har en kartoffelmos. Helt klassisk.
kartoffelmos. Ja. Sådan noget af den stil her. Og så skal vi have noget brunet smør. Ja, det er simpelthen bare rent smør, der simpelthen bare fået lidt temperatur, stille og roligt. Og fået lov til at brune. Så lader man lige stå og lader bundfaldet, der kommer noget bundfald, som lige der står, så hælder man stille og roligt det klare smør fra, og lader bundfaldet, det smider man sådan så bare ud. Det får sådan en dejlig nøddesmag. Det lægger vi lige hernede. Der. Og var vi lige over med nogle ristede hasselnødder. De komplementerer det brune smør. Virkelig, virkelig dejligt. Så har vi lavet en lille æblekompot her, som vi i dagens anledning har sat en lille sprøjtepose for at lette arbejdet. Men det er bare æbler, som vi har kogt ned sammen med lidt syre, for det er meget fedt, ikke? Både mosen og smøret gør, at det er meget fedt. Så her har vi noget syre for ligesom at ophæve det lidt. Sådan der. Og så til allersidst rosenkål, glaseret op i en ølsirup, som simpelthen bare en halv liter øl, kogt ned til omkring en deciliter, smagt til med brun sukker og her lidt hvidvinsædike. Sådan. Og lige for at pynte den af og for at give en lille smule, en lille smule bid, har vi lige lidt friske blade fra rosenkålen af de inderste blade, som man lige kan pynte af med. Og det er i al sin enkelhed det. Skal vi tage smag på? Ej, det er blevet godt til svin. Ja, vi skulle gjort det ret godt. Det er blevet rigtig godt svin. Det der er lidt ved, at ølsirum for eksempel skal være meget kraftig. Smagen af smør, ren smør, er måske også lidt voldsomt for nogen. Kålen også. Men når man lægger det hele sammen, får det syre, den syre kompot med, så giver det en rigtig god ret og en god balance i retten. Ja, så det er noget, der smager noget af det her. Det smager igennem. Det er en god vinterret. Ja, vi har så bagt det her i pres for simpelthen at samle kødstrukturen, så det ikke bliver så løst i det. Det behøver man ikke gøre derhjemme, men altså, det giver et bedre resultat. Og jeg har simpelthen gjort det ved at have to fade, hvor jeg så har vand i det øverste for at give noget vægt, når det har stået i ovnen i 12 timer. Nemt nok, og så har jeg kølet det ned i år i køleskabet også med den vægt på. Og det samler kødet og giver en meget mere fast struktur. Og så til koteletten. Når gastroscience-kokkene har haft den på panden, er den knap til at genkende. Vi har taget vores kotelet og smidt på en brandvarm grillpande for at få nogle lækre streger på den. Det synes vi er lidt lækkere end bare at stikke i ovnen eller stikke på en pande. Det er kartoffelmosen. En grov kartoffelmos. Det vi gør nu, det er, at vi stikker vores svin ud, som vi har grillet på en varm grillpande. Og så har vi her vores blanding af flæskesvær og salvie, tørret salvie, som vi ruller det i. Og det giver, at man får flæskesværen ind over grisen på en anden måde, end man normalt ville gøre, hvor man bare vil servere den som en flæskesvær. Så halveret den, ikke? Så har vi stukket den ud for at gøre den lidt mere spændende end en traditionel kotelet. Og ja, vi synes ikke, at svinekød det skal gennemsteges. Det må gerne være lidt rosa i det, som man kan se her. Så det ikke bliver helt tørt. Så har vi taget lidt rosenkål og lige svitset af på en varm pande. Vendt rundt med smør. Bare lige for at bryde den normale kogte rosenkål, som mange får. Og her har vi nogle løg, som vi har brændt på panden, så de får en karamelliseret overflade. Og så har vi syltet dem i en syltelag på eddike, olie, sennep, honning og brun farin.
Så vi lavede en sauce, hvor vi har reduceret noget æble, æbleeddike og æble, hvad hedder det, æblejuice. Og så har vi pisket det op med koldt smør. Får man sådan en dejlig tyk sovs, der smager æble og har smørets runde og fedme. Og til sidst der har vi en olie, vi har lavet på hovedsageligt salvie, og så har vi givet den noget persille for at give den noget, en grøn farve, som vi skiller saucen med. Det går rigtig godt sammen, det æble der. Mm. Er I tilfredse? Ja. Ja, det er vi. Man skal først og fremmest ikke være bange for at spise svinekød, der er rosastegt med en stor saftighed. Det vil man vil opleve, at der er en større velsmag. En anden god ting, det er at gå udenom de dyre udskæringer. Brug noget af det, som man normalt ikke ville gå efter. Skank, nakke, kæbe for eksempel. Tilbered det. Giv det lang tid ved svag temperatur. Giv det en dejlig, det kunne være øl, det kunne være æblejuice, det kunne være eddikesyre. Sæt sig lidt smule ind i, hvad går egentlig godt sammen med lidt fed mad. Det gør noget syrlighed måske. Så vend sig til at smage maden til, i stedet for måske at gå opskriftsvejen. Tag nogle af de traditionelle udskæringer og tilsæt nogle andre typer tilbehør. Noget, man måske vil tilsætte eller give til andre typer retter. Og prøv at lege sig frem. Man ødelægger ikke mad ved at stå og lege i køkkenet.